Hey Isabella, giv den lidt mere kaffe. Okie dokie, parat piger. Hør nu om makrallen, hør nu om makrallen, hør nu om makrallen, hør nu om makrallen. Hans hår er hvidt, han har en hofte, yes, men han tager et kæmpe skridt, det gør han super kendt. Han er lidt tenin, og han tager mange bil, til han kører showet i den fedeste stil. Han er fisken, der flyver. Fisken, der flyver. Han er fisken, der flyver. Se, hvor fisken flyver. Han er fisken, der flyver, som lang, lang væk. Han drøber bare ud af på de varme dæk. Ekstra, ekstra, fiskehandler, dreng, tager McGregors kløft.